Jeg synes, det er en udmærket idé, men det næste du skal, det er noget storyboard og nogle flere overvejelser om, hvordan du rent filmisk skal udføre det. Vores lærer har meget fokus på, at vi for eksempel, når vi skal samle op på noget, i stedet for måske at skrive et noteark, som man godt gør i folkeskolen, og så sende det rundt til hinanden, så bruger vi for eksempel et program, der hedder Screencast-O-Matic, hvor vi indtaler en lydfil, så vi simpelthen har en dialog, som læreren så kan høre efterfølgende og bedømme os ud fra det. Så på den måde så er det meget sådan alsidigt, og man kan aldrig rigtig forvente, hvilket medie man skal bruge til at besvare en opgave. For eksempel når vi laver forskellige biologiafleveringer osv., så gør vi tit, at vi optager nogle film, hvor vi så snakker i stedet for. Så ja, vi bruger medier meget, kan man sige. Men hvad der måske ikke er helt fuldt med, det er, at mange lærerne har mange problemer med at bruge de her medier. Et fag som for eksempel biologi, som jeg har nu, så er det tit, at min lærer siger, nu skal I lave en lille film om, hvordan man måler blodtrykket, for eksempel. Det lavede vi på et tidspunkt. Eller lave en stemmeoptagelse af jer, mens I forklarer det her, og det har vi også. Altså, det gør vi i mange fag, hvor det er sådan, lav en lille, en lille præsentation af jeres emne, og så optage en film, hvor I snakker om det. Og det synes jeg fungerer helt vildt godt, at man sådan kan, det der med bare at skrive noget ned, det er jo sådan, det kan godt være lidt begrænset, men når man sådan får lov til selv også at udfolde det, man ligesom har skrevet med ord, eller i form af billeder, eller på anden vis, det synes jeg fungerer rigtig godt. Og det er ligesom når at se hinanden i øjnene før, og så klipper man tilbage til den sidste. Og så før de overhovedet er klar. Man kunne godt gøre det, de kører det helt ud ved, at de sidder i sådan et slags venteværelse sammen. Vi arbejder jo for eksempel i sprogfagene rigtig meget med forskellige afleveringsformer. Udover det skrevne ord, så kan man tit aflevere en lydfil. Det kan være i apps som Audioboo, SoundCloud, Mailview, Screencast-O-Matic, og bruger også, øver mundtligheden på den måde i den der lidt mere trygge, lukkede miljø, som det kan være at sidde derhjemme og optage noget på lyd, som læreren så skal lytte til efterfølgende. Og jeg ved også, at man bruger det i det naturvidenskabelige fag, bruger man meget, at når man skal føre beviserne, så gør man det for eksempel på Screencast, sådan, så man kombinerer det skrevne ord på Screencasten, så man har udarbejdet sit matematiske problem, og så forsøger man så at udrede det mundtligt, så man får dels man får den her opgave, som så pludselig også rummer sådan en slags eksamenstræning også, så man kobler billedmediet sammen med det verbale. Ja, jeg tænker det bare som en vifte, som et større palet, at man kan tage fra et større til selvbord i forhold til muligheder for, hvordan man kan variere sin undervisning og variere elevernes læring, og dermed hvad kan man sige, optimere deres mulighed for læring, fordi man jo ved efterhånden meget om, hvordan man lærer forskelligt som elev. Det er jo der, hvor man nok må sige, at det halter lidt bagud rent lektiemæssigt, at man forsøger ligesom i sin daglige undervisning at indtænke en hel masse forskellige sekvenser med forskellige ting, fra noget med billeder og noget med skrift og noget man kan lytte til osv. Men at lektiegivningen, den er typisk stadigvæk, at man kan læse 10 sider i en grundbog, og så er der, hvis det virkelig går højt, så er der måske nogle arbejdsspørgsmål til. Så nej, det er noget af det, som vi skal arbejde på at tænke ind også, så vi får ligesom det hele billede med.